Hej med jer, og velkommen herindenfor i mit køkken i dag, hvor jeg vil vise jer en rigtig, rigtig skøn opskrift på et bananbrød, som er mega nemt at lave, og som smager helt vildt fantastisk. Inden jeg fortæller, hvad jeg kommer i det her dejlige bananbrød, så vil jeg sige tusind tak, fordi I kigger med her på min kanal. Og hvis I ikke allerede abonnerer på kanalen, så klik meget, meget gerne på abonner-knappen. Jeg synes simpelthen, det er så hyggeligt at følges herinde også. Og klik gerne på den klokke, der sidder ved siden af, fordi så får I besked hver gang, at vi udgiver en ny YouTube-video med opskrifter og dejlig mad. Og det gør vi cirka én gang om ugen. Men nu vil jeg starte med at fortælle, hvad der jeg kommer i det her bananbrød. Til mit bananbrød, der bruger jeg en teskefuld bagepulver, så bruger jeg en halv teskefuld vaniljepulver. Man kan også bruge en halv vaniljestang. Men jeg synes, de er sådan lidt peberet i øjeblikket, så jeg bruger en halv teskefuld økologisk ren vaniljepulver. Og så har jeg en halv teskefuld ingefærspulver, stødt ingefær, og en teskefuld kanel. Jeg har 70 gram rørsukker, 75 gram blødt smør, 4 æg, og så har jeg hernede, der har jeg 50 gram groft mel og 100 gram almindelig god hvedemel. Så har jeg 4 bananer. Og de her bananer, de må meget gerne se sådan her ud, altså være rigtig, rigtig godt modnet. Men fordi de må gerne være sådan lidt overmodne og lidt bløde i det, fordi så har de nemlig helt vildt meget sødme og smager helt vildt fantastisk i sådan et bananbrød. Og det er sådan set ingredienserne til selve bananbrødet. Man kan også sagtens putte nødder og sådan noget i, men nu viser jeg bare sådan helt basic i dag. Oven på bananbrødet, der pynter jeg det med en rigtig, rigtig dejlig chokolade ganache glasur, som jeg laver af 50 gram mørk chokolade. 1 dl piskefløde, og så lidt skønne valnødkerner. Nu vil jeg vise jer, hvordan jeg laver det. Jeg starter lidt bagvendt med den her opskrift her, for jeg starter faktisk med at lave den chokoladeganache, som jeg bruger til at pynte kagen med til sidst. Fordi den har godt af lige at stå på køl, inden at den skal bruges til at trække over chokoladen. Så det jeg gør, det er, at jeg varmer en gryde op med piskefløde, og så varmer det op lidt, til det begynder at... Det skal ikke koge, men lige der, hvor det begynder sådan at ryge lidt omkring 80 grader. Når fløden den damper godt her, så hælder jeg den over mit glas med chokoladen, som jeg har hakket helt fint. Og så rører jeg faktisk bare de her to rigtig godt sammen. Og rører, indtil det bliver sådan helt lækker, ensartet chokoladecreme her. Og det stivner, når der er sådan, at det er på køl, og så bliver det meget nemmere at have med at gøre. Hvis der er sådan, at man lader det stå til dagen efter, så bliver det sådan helt tyk, så man kan bruge det på som sådan en slags hjemmelavet chokoladecreme til sine nybagte boller. Nu sætter jeg den på køl, og så viser jeg, hvordan jeg bager kagen. Jeg starter med at komme det bløde smør og sukker ned i en skål. Hvis der er sådan, at jeg bruger en helt vaniljestang, så tager jeg lige og gnider vaniljekornene ud i sukkeret først. Men det gør jeg ikke i dag. Jeg bruger vaniljepulver i stedet for. Og så blander jeg det bare sammen med mel lidt senere. Men det er bare lige, hvis der er sådan, I tænker over, at der er forskel i forhold til opskriften inde på bloggen, inde på Valdemars Ro, som jeg linker til her nedenunder, og så på det, jeg laver lige her. Men nu pisker jeg det her sammen, så det bliver sådan helt luftigt og lækkert. Og når jeg har pisket smør og sukker sammen, så slår jeg lige æggene ud her, og så kommer dem op i. Og når æggene er slået ud, så pisker jeg bare dem sammen med sukker og smør. Og så har jeg taget bananerne ud af bananskrællen her, og så moser jeg dem bare på en tallerken med en gaffel. Når jeg har most bananerne her, så kommer jeg dem over i skålen med smør og æg og sukker. Og så er det klar til også lige at blive pisket godt sammen. Derefter så tager jeg min skål med hvedemel og fuldkornsmel her, og så vender jeg det godt sammen. Og så tager jeg alle de her krydderier og bagepulver og kommer det ned i også. Og rører det rigtig godt sammen, fordi så er man sikker på, at både krydderier og bagepulver bliver fordelt rigtig, rigtig godt rundt i hele dejen af det her lækre bananbrød. Det dufter simpelthen så godt, de her krydderier her. Mm. Og så skal det her bare lige piskes sammen. Så er dejen klar til at komme i en form med bagepapir. Jeg bruger bare sådan en rugbrødsform, man kan sagtens bruge en springform eller alt muligt andet. Og så vender jeg den bare heroppe i. Så er det her lækre bananbrød klar til at blive bagt i ovnen ved 200 grader eller 175 grader varmluft i 25-30 minutter.
og så viser jeg, hvordan det ser ud, når det er klar. Jeg har taget det her dejlige bananbrød ud af ovnen, og så har jeg lige rørt rundt i den her lækre chokolade. Prøv at se, den er blevet helt tyk og mega lækker. Så den tager jeg nu, og så hælder hen over mit bananbrød. Og man kan jo sagtens lade være med at hælde og overtrække den med chokolade. Man kan også sagtens komme små chokoladestykker ned i bananbrødet, hvis det er sådan, at man er til det. Det smager også mega dejligt. Mit bananbrød her, det er stadigvæk en lille smule lunt i det, så den her chokoladeganas, den vil bare flyde lidt ud af sig selv herpå. Så det er helt perfekt. Og så tager jeg groft hakkede valnødder, som jeg elsker smagen af, og så drysser jeg dem henover. Og som jeg også startede med at sige i videoen her, så kan man sagtens komme nødder, og både valnødder og hasselnødkerner og mandler osv. er rigtig, rigtig dejligt i sådan et bananbrød her. Og det er sådan set det. Nu er det klar til at blive serveret og skåret en skive af. Så jeg prøver lige at skære det op her, så I lige kan se det indeni. Se, det damper, og det er mega lækkert, og den her chokolade bliver sådan lidt flydende ovenpå, men I kan godt se her, det er virkelig et super saftigt, mega lækkert stykke bananbrød. Det er sådan lidt en kombination af sådan en mellemting mellem kage og et brød, og det smager helt vildt fantastisk, og jeg synes, I skal prøve det af, for det er virkelig, virkelig lækkert. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I kiggede med i videoen her. Hvis der er sådan, I synes om den, og det håber jeg, I gjorde, så giv mig gerne sådan et thumbs up, så bliver jeg simpelthen så glad. Kan I have en rigtig, rigtig dejlig dag. Hej!